Nu står vi jo på Kragsbygård ude i gården her, som Kragsbygård er jo vandrehjem, der blev lavet til vandrehjem i 1956 cirka der omkring, hvor det før var Rødegård og en herregård. Så blev det vandrehjem i 56, og der har været lige siden. Her har vi receptionen her. Vi har indgang til værelser over der, og vi har indgang til værelser der. Og hvis vi kigger ned i bunden af haven her, som fortsætter ned bag ved hovedbygningen også, som står tom lige pt, men forhåbentlig snart skal renoveres. Det er i hvert fald udgangspunktet. Så der er masser af grønne områder og lege på herude. Nu går vi ind i vores... herinde har vi lige sådan et hyggerum med tv-stue, hvor folk kan sidde ind og slappe af og se fjernsyn og OL og hvad ved jeg. Her har vi et værelse til 5 personer. 2 almindelige senge der, køjeseng her. Jamen på lidt mere ældre del end... Her har vi toilet. Nej, det var det. Her har vi toiletter til damer her, og her har vi bad til damer inde. Så. Og det har folk det okay med? Det har det fint med det. Vi har sgu ikke haft nogen, der klager endnu over det. Og det samme har vi her. Det er så bad til her, hvor man har badebokse her. Så man går ind og tager sin egen boks. Og ellers nede her forestiller værelserne, 2-sengsværelser, 3-sengsværelser.